Vi besøger i dag kunstværkstedet på Sønder Ringvej, og det gør vi, fordi for 3 år siden startede Sæk Kunstner deres værksted her. Tidligere havde de haft et fællesskab på Musicon, men på grund af byggeri blev de sagt op. Så var gode råd dyre, og så viste det sig heldigvis, at der var et ledigt snedkerværksted her på Sønder Ringvej. Og det er så eftertragtet, så der i dag er 25 kunstnere. Og vi skal i dag tale med Kirsten Goldemann, der var en af initiativtagerne til det. Og senere skal vi høre lidt om, hvad det egentlig er, der foregår her. For det er ganske mange spændende ting. Så vi siger velkommen til kunstværkstedet. Ja, Kirsten, du var jo en af initiativtagerne til at få startet værkstedet her. Hvordan fik I det startet? Jamen, det fik vi jo startet ved, at vi var jo ude på Musicon derude, ikke, hvor vi var. Vi var ved cirka 20 derude, der var sammen i et værksted. I stil med det her, vi var en bagerste ende af hallen derude. Ikke. Det blev vi jo så sagt op, fordi de skulle bygge kunstnerværksted, eller hvad hedder det, Musicon af Rockmuseet derude. Ikke. Så blev vi jo sagt op derude, og så var gode råd jo dyre. Så var vi faktisk, da vi blev sagt op, så var der jo nogen, der stoppede derude og fandt nogle andre steder at være. Men vi var 8 stykker tilbage, som fandt ud. Vi må finde noget i den stil, hvor vi kan være. Men så var gode råd jo dyre, for det er jo ikke nemt at finde noget her i Roskilde, der er tid at betale. Så Dorte Di, som har sin plads lige herovre, hun har kontakt til en ejendomsmægler. Og han havde tilfældigvis det her, hvor det var til leje eller til salg. Det er Bane Danmark, der ejer det. Og hun fik forhandlet en god pris frem, så vi kunne leje os ind her. Og vi var jo inde og se det først, og da vi så det, men sammen vi kom ind, så kunne vi mærke, at der var en ånd eller en stemning herinde, som egentlig synes, vi synes, det var dejligt at være i. Det kunne vi godt se os selv være. Men han var altså meget støvet og meget savsmuld. Det var et maskinsnikkeri, der havde været her. Og det bar det jo altså præg af. Men vi fandt ud af, at vi turde godt vores springe ud i det, fordi når vi havde det sådan, vi kunne lide at være her, så måtte der også være andre, der kunne lide at være her. Hvor lang tid var I så om at få det etableret? Det var vi egentlig ikke så længe om det, fordi vi gik i gang med det samme. En hård proces. Vi købte noget billig maling hjem og fik det billigste, man kunne få til væggene, så de fik en gang hvid maling, og for at det skulle være ens. Og det skulle ikke være et pænt sted som sådan, fordi det er et værksted. Det er først og fremmest et værksted for os. Så det gik egentlig ret hurtigt, og vi fik startet op med, vil vi selv lave nogle pladser, og sådan. Jeg var selv den første, der startede i mit hjørne her. Der var ikke nogen andre, så Dorte, hun kom så derover, hvor hun var. Men der var heldigvis meget hurtigt nogen, der kom, som havde den samme tanke som os. De kunne godt tænke sig at være her. Så det var dejligt. Og nu er vi 25. Hvordan sådan rent økonomisk, fordi det koster jo både at have lejemål, det koster varme og lys og sådan noget. Ja. Hvordan får I det til at hænge sammen? Vi satte en fast pris. Vi giver 500 kroner om måneden for at være. Og det er en pris, som vi satte ud fra, at det skal være muligt for alle at kunne være her. Altså rent økonomisk. Enten man er enlig pensionist eller ung eller hvad man nu er, så skal man have mulighed for at være her. Og den pris har vi kunne holde. Vi kan få det til at løbe rundt. Og vi skal ikke samle penge på kistebund, bare vi kan få det til at løbe rundt. Men vi har jo haft nogle udfordringer, det skal jeg gerne sige, men Bane Danmark, de har altså været behjælpelige. De satte også nogle varmetæppe op for os, så vi kunne få lidt varme. Vi har fået nogle brændeovne, vi har fået dispensation til at få nogle brændeovne op, og det har de så også hjulpet os med. Og så har vi så senere fået samlet så mange penge sammen, så vi kunne sende nogle varmepumper op. Og det har været en god hjælp, også økonomisk, og det er en lidt billig varme. Så vi kan få det til at løbe rundt stadigvæk, og det synes vi selv er fantastisk. Altså, vi kan det synes jeg også. Ja. Er der så både amatører og professionelle, eller hvem er det, der er her i fællesskabet? Jamen, det er begge dele, kan man sige. Altså, nogle er uddannet. Jeg er egentlig uddannet porcelænsmaler. Jeg har været porcelænsmaler hele mit liv, ikke? Og derigennem har jeg jo lært en masse. Så min egen mand, han er uddannet pottemager fra Bornholm. Og den anden pottemager, vi har en, der er uddannet også pottemager fra Bornholm. Og så har vi en, der er uddannet op i Nordsjælland, eller i Odsvær deroppe. Og sådan er det jo med mange, der er. Og så nogle, de er jo så selvlært på den måde med kurser og har lavet tingene i mange år. Så hvor man skiller mellem at være professionel eller amatør, det ved jeg rent faktisk ikke. Der er jo ikke nogen, der kan som sådan leve. Vi har ikke nogen, der kan leve af deres kunst. Altså, hvordan fungerer det i hverdagen? Er der nogen altid, eller er der bestemte tider?
Jamen, vi har sådan, at man kan komme og gå, som man vil. Vi har en nøgleboks, og der kan folk, det bestemmer man selv. Man må være her hele natten, det er der godt nok ikke nogen, der er, tror jeg ikke. Men der kommer nogen, altså om dagen, der er nogen her, dem der er jo mange af dem, der er her, der også har et arbejde ved siden af. Og de kommer jo mange gange efter arbejdstid, eller om aftenen, eller i weekenderne, så man kan komme, som man vil. Og der er ikke nogen regler for det. Nu er I 25, og jeg læste, at I havde sådan noget åbent hus. Kan du ikke sige lidt om det? Hvad er ideen med det? Med at holde den idé med, at vi har åbent hus, det har vi den tredje søndag hver måned. Og det er egentlig, fordi vi vil godt brede os ud, kan man sige. Altså, vi er jo her, og det er først og fremmest et værksted. Men vi vil jo godt vise, hvad det egentlig er, vi laver. Ikke? Så der har vi åbent hus, og vi serverer en kop kaffe for dem, der har lyst. Og vi har heldigvis den glæde, at folk kommer ind og bliver glædeligt overrasket og siger, nej, er det sådan? Det er rigtig hyggeligt. Der kan sidde og hygge sig med en kop kaffe. Så er vi jo også, vi tager jo også ud af huset og deltager i udstillinger, både her i byen og også uden for Roskilde er der også nogen, der udstiller. Og der gør vi jo også noget ud af ligesom at fortælle lidt om, hvor vi kommer fra og sådan her. Ikke? Så. Hella Olsson, du arbejder med pileflet. Hvordan er den interesse opstået? Altså, det startede med, at jeg lavede en hel masse uldfilt til at starte med. Og så gik jeg på markedet og solgte mine ting. Og så syntes jeg, det ville være sjovt at have nogle pæne kurve og vise det i. Så sådan startede det. Ja. Altså materialet, pil, hvor får du det fra? Altså jeg har prøvet at dyrke det selv. Men der skal rigtig meget til, hvis man skal lave kurser og sådan noget. Så jeg er endt med at købe det hos forskellige kurvemager, der dyrker pilen. Er der forskel på de forskellige pil? Uha. Nu kan jeg se, at du har en brun der, og en kurv ved siden af, der er lys. Ja. Altså, en kurv som den her, den er afbarket. Det vil sige, alt barken er taget af. Og det bruger man mange steder, ikke også? Men det er ligesom, jeg tror, for kunstnerisk udseende i Danmark, der vil folk gerne have nogle pile med lidt farver på. Og de findes jo i alle mulige røde, grønne nuancer, altså. Det er flotte, flotte farver, og det er naturens egen farver altid, når vi fletter med det her. Men jeg kan ikke lade være at tænke på, altså i naturen gror der jo mange pile. Er det noget, man kunne bruge? Altså, man kan sagtens gå ud og finde til en kurv, men skal man rigtig bygge en kurv, hvis I kigger på den, jeg har her, så kan I se, at størrelsen på alle vidjerne, de er sådan set ens. Og det er det, man går efter. Så når man skal lave flette sig en kurv, så går man ud og finder for eksempel et bundt pil, hvad man har sorteret og blødt op, og så er de næsten samme størrelse alle sammen. Nu sagde du ordet blødt op. Ja. Lad os nu forestille os, at hvornår høster man de pil? Det gør man på den her tid. Altså, der er nogle altså, nu er det ved at være for sent. Men inden foråret kommer, inden de begynder at skyde i alle de små skud, der sidder heroppe, inden de begynder at skyde der høster man det. Ja. Og så sætter man det til tørre, og når det er tørret ud, så krymper det en hel del. Og så stiller man det hen et sted, og når man så skal bruge det, så tager man og finder ud af, hvad vil du bruge? Så lægger man det i vand, og de her, de har ligget i vand i 8 dage. Men altså, det er også noget med temperaturen udenfor. Så sådan almindelig en sommerdag, hvor det bliver varmt, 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 så bliver det noget sådan lidt snavset vand. Men altså, man skifter vandet, så man cirka 8 dage til sådan en pil, og så tager man den op af sit kør, og så gør man sådan, og når den kan bøje uden at knække, så er den klar. Og så gør jeg det, at jeg pakker det ind i plastik og fryser det, fordi så kan jeg, for eksempel som i dag, jeg vil gerne flette en kurv, så I kunne se, hvordan det foregår. Så har jeg været ude i min dybfryser og hente sådan på en pil. Og så en halv time efter, så er de klar. Okay. Så kan jeg flette med dem. Hvad laver du så af ting? Nu har du været så venlig at lave sådan en kurv. Kan du ikke sådan lige skitsere, hvordan starter du så med sådan et arbejde? Altså, den her kurv, den er startet i bunden. Men normale kurve, jeg kan lige prøve at tage den her op. Altså, nogle kurve, de er runde. Så laver man rund bund, og alt efter, hvad man ønsker sig, så fletter man videre på det. Men den her, det er en lidt speciel en. Det er en kopi af en
og have en spansk ostebund, tror jeg nok. Og den er så sådan lavet, ja, forfinet lidt, kan man sige. Ja. Men runde kurve, runde bund, og når man så har startet med sin bund, så sætter man stager i normalt. Og det er dem her. Og det er det, man fletter hen omkring. Men den her, den snyder jo lidt, for der stagerne, det er faktisk dem, jeg sidder og fletter med. De kommer hernede fra, og det er dem, jeg sidder og fletter frem og tilbage med her. Ja. Hvad kræver det af en person, der ønsker at lave pileflet? Altså, man skal være lidt nøjagtig. Ja. Man skal måle sine ting op, og så kræver det, altså nu det her, det er tynde pile, det kræver ikke så meget. Men er vi over i store, tykke kurve, så kræver det lidt håndkraft. Ja, Birgit Bylov, du er med i gruppen med filtning, og nu har vi talt med Kirsten om grundmaterialet. Det, ja, du arbejder med, når du laver filtning, hvad er det for en teknik? Jamen, det, jeg sidder med lige nu, det er det, vi kalder for nålefilt. Det er faktisk i tør uld. Og så har man sådan nogle specielle nåle, som de er sådan, spidsen den er sådan trekantet, ligesom en skinnål. Og så er der lavet sådan nogle hakker ind, eller hvad vi kalder det, som er modhager. Så når man stikker nålen ind i ulden, så trækker den fibrene med ind og ikke med ud. Det vil sige, at man får ligesom, fibrene bliver pakket med nålen. Hvad er det, du laver? Hvad er det for ting, du så fremstiller? Ja, lige nu er jeg i gang med at lave nogle ben til nogle af vores høns. Vi har sådan en stige derovre, som vi har høns siddende på, der vi laver høns alle sammen. Vi har haft sådan en hyggelig hønsekursus. Så det er det, jeg laver lige nu. Men jeg er også meget optaget af at lave ansigter. Og jeg har lavet flade ansigter, og så var der en sommer, hvor jeg sådan prøvede at lave et stort ansigt, som jeg satte op i et træ nede i vores sommerhus. Og så tænkte jeg, at man kunne også tage, når man får brænde hjem, så er der sådan nogle sjove stykker her. Og så har jeg taget dem fra, som jeg sagde til min mand, de vil ikke brændes. Og så har jeg lavet ansigt på. Hvordan laver du så sådan et ansigt? Altså jeg laver det jo først på det her underlag her, ikke? Og så nålefilter jeg faktisk fuldstændig ligesom jeg gør her. Jeg sidder bare, og så bliver det jo bare noget andet. Og så når ansigtet er færdigt, så limer jeg det på. Men det synes jeg er meget sjovt. Og så har jeg det lidt sådan, at jeg har forsøgt at slippe det pæne ansigt og lave et lidt sjovere ansigt, eller lidt mere udtryksfuldt ansigt, og måske også, nu det der et glad ansigt, men jeg har også prøvet at lave nogle lidt mere ansigtsudtryk, der er mere bøs, er sådan lidt, eller sådan noget lignende. Hvordan bliver du inspireret? Jeg er meget inspireret af, hvis jeg går ud og ser på kunstudstillinger og ser mennesker og billeder, men jeg bliver sådan set også inspireret, når jeg er ude at rejse, så spørger jeg tit, må jeg tage et billede af dit ansigt? Og så er det ikke, fordi jeg laver et ansigt magen til, men så er det måske fordi, at der er en sjov eller en interessant mund, eller en næse, eller noget. Detaljer i et ansigt, som jeg så bruger til inspiration. Nu sagde du, at I havde en hel hønsegård. Hvordan, kan du ikke lige kort skidt se, hvordan den hane, eller hvad du nu kalder den? Ja, altså man, der har man noget ud. Jeg har lavet noget, vi har sådan en håndkarte, som jeg har lavet noget forskelligt farvet uld med her. Nu har vi lavet en del hvide høns. Så jeg tænkte, nu vil jeg prøve at lave nogle røde høns. Og så ruller man det på en bestemt måde, altså pakker det sammen på en bestemt måde. Man kan faktisk allerede nu her se, hvis nu jeg lægger benene til side her, ikke? Så kan man, så laver man ligesom sådan en pølse her. Hvor har jeg den her? Og så laver man faktisk hønen, så starter man sådan her med at lave den. Og her har jeg sådan et redskab, hvor der er to nåle i, så går det lidt hurtigere. Men det vil sige, altså det er sådan en løbende proces, hvor du simpelthen modellerer kroppen. Ja, det og kan så man faktisk godt sige. Jeg modellerer med nålen. Ja. Og så når du ligesom skal lave den færdig, så er det de der, det er lidt andet uld, ikke? Jo. Det kan så være, at vi har, når vi får råuld hjem. Altså nogle gange så får vi sådan en pose fra en, der har klippet sin for. Andre gange, man kan også købe noget, der er farvet. Det kan man faktisk se her på det her hår, det er jo farvet. Det har jeg ikke selv farvet.
Men så sætter man det på, og siger, at nu skal den have noget. Der har jeg altså tænkt, ikke? Men man kan også godt lave det uden, ikke? Men de forhandlere, vi bruger, de har så mange forskellige materialer, som også er inspirerende. Hvis du lige til sidst skal sige lidt om dukkerne der. Ja, det var sådan nogle, det er sådan nogle keglemennesker. Jeg har egentlig lavet mange mennesker i kegler. Altså, hvor man starter med sådan en kegle, det ved vi jo godt, hvad er alle sammen. Og så beklæder jeg den med forskellige farver og et ansigtsfarve. Og så blev de sådan her i år. Det er sådan lidt engleagtigt eller lidt frueagtigt. Jeg har lavet flere af dem, og så stillet dem op i sådan en dansekreds der. Kirsten Lamp, du arbejder med filtning. Hvordan er den interesse opstået? Jeg er sådan en, der altid har skabt med mine hænder, og på et tidspunkt kom jeg undervejs med filtning. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvor længe det er siden, men 15-20 år, og det blev jeg meget bidt af. Og der findes forskellige måder at filte på, og i det, jeg laver, det er vådfilt. Materialet, man anvender, når man filter, hvad er det for et materiale? Det er uld, fortrinsvis fra fåret, men man kan også sætte andre fibre til. Merino-uld fra Australien er brugt rigtig meget i Danmark, det importerer vi. Men danske får, den sort grå, Hella, Gotlænder fåret har vi mange af her, som man bruger også. Hvis du ligesom skal sige, hvordan starter din proces, altså du skal have fat i noget uld, hvordan får du det? Min proces starter med æblerne her med, at jeg får fat i noget råuld, som jeg lige skyller, og så former jeg det til en bold, som jeg holder fast på med noget garn. Og så er den klar til at blive midten på mine æbler. Jeg er lige nu meget optaget af at filte æbler. Og jeg plejer at sige sådan, slå stort brød op, så jeg vil lave en æbleplantage, så der skal jo nogen til. Nu siger du, du laver æbler. Jamen, er det bare, du står og nuller den, efter det er vådt? Jeg pakker min råuld ind i karteflor, som ligger her. Har jeg gjort klar til æbler, grønne æbler, røde æbler og et gult æble. Og så laver jeg sådan ligesom en gavepakke. Det kan gøres på mange måder, men det er sådan, jeg gør det. Sådan en gavepakke, så dypper jeg det igen og holder godt fast. Og fordi mine hænder ikke er så store, så er der en vidunderlig udfordring i de her store æbler. Er det bare almindeligt vand, eller er der noget i? Der er sæbe i, og jeg holder fast ved at bruge sæbespåner. Man kan bruge alt muligt at filte med. Man kan faktisk også filte helt uden sæbe. Men det lune vand, jeg har sådan en TT-potter stående med fyrfadlys i. Så det lune sæbevand og bevægelserne. Og så skal vi snakke lidt om uldfibrene også, fordi uldfibre har modhager. Når de bliver våde, så rejser modhagerne sig lidt ligesom på fiskestænger. Og det, man køber, karteflåret, det er fra maskinens side lagt på kryds og på tværs. Hvis man arbejder med noget uld, man selv karter, som man også sagtens kan, skal man sørge for at lægge først det ene lag, og så det andet lag. Når så fiberne rejser sig, så griber de fat i hinanden og låser. Og når man først har fået dem låst, så kan man ikke låse op igen. Og jeg plejer at bruge den historie, at vi alle sammen har vasket en rigtig dejlig uldtrøje for varmt. Så blev den lille og tæt, og når vi så den, så har vi tænkt, at jeg hiver bare i den, og det kan man ikke. For filtprocessen er færdig, så det kan man ikke gøre. Så må man finde på en anden at bruge den til. Ja. Nu har du gået på og vil lave æbler og skal lave æbleplantage. Hvad andre ting laver du, og er det så den samme metode? Nej, det er lidt forskellige metoder, men jeg har hele tiden gang i sæbevandet. Jeg har også filtenåle, men det gør jeg ikke ret meget. Jeg er meget optaget af at lave krukker. Jeg er meget optaget af den huleform. Og om man laver en hat, eller en støvle, eller en krukke, er i princippet det samme. Man skal sørge for, at ulden ikke filter sammen, så man starter med at lægge en malle. Man starter med, hvis vi peger her, at lægge en oval malle, et stykke bobleplast, et stykke bomuldstof, en mælkekarton ind, og så pakker man den ind i uld og begynder at filte. Og så når det hænger sammen, så klipper man et hul, og så tager man mallen ud, og så kan man få hånden ind, så kan man forme det til en hat, eller en støvle, eller en krukke. Hvad kan sådan en krukke bruges til? Ja, mine krukker, der er altid hemmeligheder i dem, men der er altid plads til noget andet. Så de bliver brugt til meget. Jeg laver nogle store, nogle som jeg kalder strikkekrukker, hvor jeg forestiller mig, at man putter sit strikketøj ned og tager om det, ligesom man i gamle dage bare brødet ved sin barm. Og lige nu har jeg vældig succes med det, og jeg synes, det er så sjovt.
Hvordan efterbehandler man så noget? Nu har du din plantage der. Ja, jeg vasker det. Jeg vasker det, ja. Og i det sidste holdt skyllevand sætter man en lille smule eddike i, som neutraliserer sæben. Hvis det er noget, man skal have på kroppen, er det meget vigtigt, at ulden er skyllet med eddike til sidst, så alt er ude. Man kan sige, på et æble er det ikke lige så kritisk, om der er en lille smule sæberest. Hvor køber du din uld? Ja, den kan man købe forskellige uldsteder. Jeg køber en del hos Henriksens uldspinderi i Skive. Og nu de der forskellige farver? Det er lavet der. De karter ulden, de bruger merinould eller merinould, karter ulden og farver det, og så køber man så har de en farvepalet ligesom med strikgarn. Tue Terp, du arbejder som kunstner her, ja, i værkstedet, og du er den, der arbejder med ikoner. Ja. Hvordan er den interesse opstået? Den er opstået for cirka 10-11 år siden, hvor der var en annonce i Jakobskirkens blad, at der var en, der ville komme og undervise noget ikonarbejde. Og det havde jeg faktisk lyst til at prøve. Jeg havde sådan prøvet lidt med akrylmaleri og sådan noget derhjemme, ikke? Men så synes jeg, det kunne være spændende at prøve. Og det blev jeg faktisk ret grebet af. Hvad er ikoner? Hvad er en ikon? Jamen det er faktisk, man tegner, man skriver ikke en ikon, men man maler ikke en ikon, man tegner en ikon. Og det er sådan set, man bruger det jo i kirkerne, over i Rusland og andre steder også, hvor præsten han siger nogle ord, og menigheden kigger på de der ikoner, og det fortæller dem noget. Så det er noget forsynende, ikonerne, og præsten så taler. Men man siger jo ikke så meget ikoner her i Danmark. Hvorfor? Jamen, det er jo nok mere, skal vi måske det græsk-katolske være sådan tro, og russerne er jo meget inden for det der, og i Østen er det i hvert fald. Så det, men jeg synes, der er mere og mere interesse for ikonerne, også her, ja, i Danmark. Det synes jeg. Hvordan, lad os nu forestille os, nu skal du i gang med at lave en ikon. Ja. Hvordan starter du så? Det starter, man har en plade, en træplade, og så skal man så lime et stykke lærred på, og så når det er tørt, så kommer man kridt på, og flere lag, to nok, det er 2-3 lag kridt på, og så skal det så slibe, så det er glat, ikke blankt, men helt glat. Og så har man sådan et forlæg, som et billede, man har fundet på nettet, eller hvor man nu har fundet dem hen. Og så tegner man det over på ikonen, på den tavle, man har. Og så skal man jo så blande farverne, det vil sige, det er jo en æggeblomme, man bruger, med lidt vand i. Og så har vi så nogle farver, man køber, og så bliver det så lagt på, maler man det på, jo, ikke? Og jeg bruger sådan cirka en 10, 12, 14 lag, og de skal tørre ind imellem. Umiddelbart så ser jeg, at det kræver en meget stor akkuratesse. Ja, det gør det godt nok også. Men man kan ikke sådan sidde og slude pluder, når man laver det. Man skal simpelthen gå ind i det, og man skal gøre det nøjagtigt. Det siger man, altså en ikon, i hvert fald, det skal være noget, man laver nøjagtigt. Det er noget, jeg gør i hvert fald, og mange gør det også. Men man har så et forlæg, altså, ja, et billede, som man arbejder ud fra. Ja. Hvad når du nu skal bruge flere slags maling? Altså, du kan vel ikke sådan først male med den ene, og så den anden og den tredje? Det er vel, ja, så det, der gør, at det er en lang proces? Ja, det er det. Det er fuldstændig korrekt, ikke også? Det er det altså. Og der har vi jo så denne her lille palet, og jeg har så flere ikoner i gang, fordi så de skal jo tørre ind imellem, ellers så bliver det noget grød, man får lavet, for det er jo som sagt bare æggeblomme, lidt vand, og så lidt farvestof, pulverfarve. Så man skal altså sørge for, at det bliver tørt. For hvis man går i gang for hurtigt, så bliver det sådan noget, man roder rundt med. Og det dur ikke. Det vil sige, at det er en lang proces. Ja, det er det. Altså, jeg regner med et halvt års tid, at jeg er om at lave en ikon færdig. Ja. Ja. Hvad betyder det for dig, at du ligesom har tabt dit hjerte til netop at lave så fine værker? Jamen, det giver mig ro. Det giver mig ro og stilhed, og det har jeg brug for en gang imellem. Hvad kræver det, hvis man skulle gå i gang med sådan noget? Jeg skal betale noget undervisning. Det skal man altså gøre, men jeg skal finde nogen, der underviser i det. Ja. Det er det. Men du har jo også dine andre, ja, ting, og hvad er det, du laver også? Ja, det er så dekupage, fordi, ja, der er det jo så, at det, netop man går lidt ind i sig selv, synes jeg, når man laver sådan en ikon her. Og så har jeg det, jeg kan godt sprælle lidt en gang imellem, og så laver jeg dekupage, og der er der frit slag for alle hylder. Annette Kofod, du er med her i Kunstværkstedet, og du har været med fra starten, ja, og du arbejder som pottemager. Ja. Hvad fik dig til at gå med i det her projekt?
Altså, jeg har holdt pause fra pottemageriet i nogle år, mens jeg har haft børn og så videre, ikke? Og da de så fløj fra reden, så var det, at der opstod en mulighed for at være med, og den greb jeg bare med det samme og kom hurtigt i gang og var med i det forrige værksted også, ikke? Og da vi så kom hertil, så vil jeg rigtig gerne fortsætte, fordi jeg synes, det er en unik mulighed. Nu er du pottemager og er uddannet pottemager. Hvad vil det sige? Hvad er pottemager? Det vil sige, at man har et svendebrev. Man er faktisk ligesom en tømrer eller en smed. Man har stået i lære i 3,5 år, gået på skole og haft en læreplads hos en anden pottemager, hvor man så har arbejdet med hans ting og været på det værksted. Og så går man til svendeprøve og får et svendeprøve. Så man er håndværker. Hvad er det pottemager som generelt laver? Hvad er det for nogle ting, I laver? Det kommer jo lidt an på, hvilket værksted man er udlært fra, hvilke forudsætninger man har videre i livet. Men typisk vil det være brugsting, altså ting, som man kan bruge i huset. Men der er jo også den, kan man sige, kunstneriske del af det, hvor man kan formgive store ting, man kan modellere. Altså, der er sådan set ingen grænser. Nej. Men typisk vil man jo lære at dreje på et pottemagerværksted og dreje brugsting, altså kopper og tallerkener og alle de ting, man bruger derhjemme. Ikke? Ja. Hvis du ligesom skal fortælle kort, hvad er det så, du arbejder med? Nu har vi hørt indledningen. Ja. Hvad er det, du arbejder med? Jamen, jeg arbejder sådan set med mange forskellige ting, fordi at jeg jo kan dreje de her ens ting, kan man sige, som man kan kopper for eksempel, tallerkener, men jeg modellerer også fade, som er lidt større og som er lidt mere kunstneriske, kan man sige, hvor det tager lang tid at lave en ting, ikke? Hvor drejningen jo er mere, det er sådan en serieproduktion, hvor man laver mange af en slags, og så laver man dem færdige, og så brænder man dem, og så håber man på, at de bliver solgt, ikke? Når du nu skal starte at lave noget, så skal du have noget ler. Er det noget specielt ler? Jeg bruger primært stentøjsler, og det er noget ler, der skal brændes højt, så det er stærkt, og det kan tåle varme. Altså det kan tåle en mikroovn for eksempel, og det kan tåle opvaskemaskinen. Det er meget solidt, og det behøver sådan set ikke glasur for at være tæt i princippet. Men glasuren putter man jo tit på, fordi det er ikke rart at drikke af noget, der ikke har glasur. Det giver jo sådan et glat lag. Nu forestiller vi os, der står en række krus der. Ja. Nu er de, har du drejet dem. Hvor længe skal de så stå, inden du kan gå videre i processen med glasur og så videre? Lige præcis, de der kopper, de skal have et lyserødt lag af noget, et lag ler, så de får en farve. Og så skal de så tørre igen, og så skal de brændes én gang. Så skal de køle ned, og så skal de have glasur, og så skal de brændes igen. Og så har man det færdige produkt. Så man starter med en klump ler, som man vejer af. De skal selvfølgelig være ens, de klumper, sådan, så man kan lave ens ting. Og så drejer man det, så skal det stå og tørre lidt. Så skal man vende det om og lave det pænt i bunden. Og så skal det stå lidt igen. Og så, som jeg nu siger, kommer farve på, hvor det så tørrer igen. Og så, det skal være tørt, når det kommer i ovnen. Fordi ellers så kan det sprænge, ikke? Så der er mange delprocesser i et produkt, kan man sige. Det er det, der gør, at det måske nogle gange bliver lidt dyrt, ikke? Fordi det tager lang tid, og man skal have fat i det rigtig mange gange, før det er færdigt. Jeg vil godt lige spørge med hensyn til glasurer. Er der noget bestemt, du bruger, når det nu er stentøj? Stentøj, ja. Altså, jeg bruger jo de glasurer, som er blandet af nogle ting, så at den temperatur, jeg brænder det til, passer